I det moderne Danmark går alle børn i skole. Men øh, sådan har det ikke altid været. Når folkeskolen om få år fejrer stort jubilæum, så er det faktisk blot et 200 år, man markerer, nemlig for de anordninger, der i 1814 indførte undervisningspligt, syv år undervisningspligt for alle børn. Øh, man har ofte peget på rytterskolerne, der blev bygget i årene efter 1721 som de første skoler for den brede befolkning. Her ser vi øh, Rydderskolen i Lille Heding på Sjælland. I forelæsningen i dag, der kunne jeg godt tænke mig at gå længere tilbage. Til 1600-tallet, til Christian IV's og den tidlige enevældes tid. Dengang var der faktisk også nogle børn, der gik i skole eller i en form for skole. Nogle lige frem i en rigtig bygning, som den gamle skole i Faxe, vi ser her. Men øh, min hovedpointe i dag, det skal være, at hvis man ved skole og skolegang forstår selve det forhold, at forældre sender deres børn et særligt sted hen, inden for et særligt tidsrum, med det formål, at de sammen med andre børn skal lære noget bestemt af en voksen, en lærer, ja, så har skole en lang historie. Den har bare ikke nødvendigvis noget med skolebygninger og formelle ordninger at gøre. Undervejs vil jeg også komme til at rokke ved en myte eller to. For når der tidligere har været skrevet skolehistorie, så har der været en tendens til at fokusere på netop de store institutioner, på det, der pegede fremad, og så har man spejdet efter rigtige skoler. Tilbage i 1600-tallet, der var det i midlertid sådan, at skole var en meget ja, uformel affære. Var der en lærer, så kunne der holde skole. Hvordan og hvorfor, det vil jeg nu fortælle noget nærmere om. Jeg vil gerne starte med at vise et billede fra bogen Sjælens Uttegård, der udkom i 1652. billedet skal illustrere den tredje bøn i fader, hvor der lyder, ske din vilje på jorden, som den sker i himlen. Og hvordan viser man det? Jo, øver ser vi øvrigheden med svær i hånd, der skal straffe forbryderen. Og nederst, jamen der har vi så skolelæreren, der holder orden med bog om ris. Her i 1500-tallet var hele fenomenet skole kommet til at fylde meget mere. Og det hang blandt andet med reformationen at gøre. Der skete det, at kongemagten overtog kirkens ejendomme. Det gælder blandt andet den lille bygning her i Skalskør, der efter reformationen blev brugt som latinskole. Men hvor var der egentlig denne tætte sammenhæng mellem kirke og skole? Jo, hvis vi ser på middelalderens samfund generelt, så var det jo sådan, at opdragelse og oplæring, det var især noget, der fandt sted i familierne eller i de nære arbejdsfællesskaber. Børn de lærte simpelthen ved at være sammen med voksne. Piger fulgte med deres møder, og drenge lærte markarbejde, håndværk osv. af deres fædre. Det behøvede de jo ikke at gå i skole for. Men der var kirken i en særlig situation. For øh, middelalderens præster, de øh, levede jo selvfølgelig bagt. Så når ny generationer af gejstlige skulle oplæres, så kunne der gode grunde ikke ske i, ske i en biologisk familie. Så man kan næsten sige, at det, der skete, når man samlede unge drenge under en skolelærer, det var at skabe en form for familie. Og så var der jo også det forhold, at der skulle læres noget meget specialiseret, nemlig at læse og skrive på latin. Det svarede jo for så vidt til også andre drenge, der skulle oplæres i særlige håndværk. Her kom der så bare nogen i gejstlig lære. Med kirkeordinansen fra 1537, der blev lagt nogle vigtige spor ud. Altså man ordnede for det første netop latinskolen, sådan som så man havde styr på den uddannelse, som de drenge skulle have, der senere skulle ende som lutherske præster. Der skulle være sådan en skole i alle købsteder. Men så var der et andet vigtigt spor, for alle børn de skulle oplæres i børnelærdom, Luthers katekismus af drengen. Og så var der faktisk et tredje spor. For ganske kort er der en paragraf, der fortæller, at skriveskoler det må bystyret tage sig af. Så her bliver det faktisk anerkendt, at det ikke kun er kirken, der havde en interesse i, i skolegang. Og det minder jo om, at skal vi forstå, hvorfor skolefænomenet vokser, så skal vi ikke kun se på kirke og reformation. Det har at gøre med hele samfundsudviklingen. For siden senmiddelalderen var skriftkulturen som sådan vokset enormt. Der var mere og billigere papir. Der blev skrevet flere regnskaber, korrespondence, handel og administration voksede, og det var altså sådan en accelererende virkning, hvor der virkelig var efterspørgsel efter boglige færdigheder. Og vi må heller ikke glemme, at det var på det her tidspunkt, bogtrykket blev indført. Første bog blev trykt i Danmark i 1482, og det I ser her, det er jo også en trygt bog, der kunne komme ud og ligge alle steder, så der var meget at læse. Men altså til det her andet vigtige spor, det handlede om Luthers katekismus. Den blev også ofte omtalt som et gyldens klenodie, og man så det simpelthen sådan, at Luther havde uddestilleret essensen af kristendommen, og i den her lille bog. Og ville man have gode kristne borgere i landet, ja, så skulle de jo netop tilegne sig øh, den. Og ja, så man kunne sige det sådan, man brugte udtrykket Gud planteskole, at det ikke kun er nutidens samfund, at man mener, at det er skolen, der skal, skal redde samfundet. Hvordan skulle børnene så lære det her? Ja, de skulle i hvert fald lære de tre hovedstykker, de ti bud, hvor og trosbekendelsen uden ad. Man havde den opfattelse, at det var kun det, man havde lært uden ad, man rigtig havde taget til hjerte. Og det jeg viser jeg her, det er et glasmaleri, hvor vi ser dejen, og det er ham, der holder bogen, og de unge, de står herovre og bliver overhørt. Så overhøringen, den var jo helt klart mundtlig. Og det har fået nogle historikere, efter min mening, til at gå lidt galt i byen, fordi så har man regnet med, at så var selve undervisningen vel også kun mundtlig. Men det er der rigtig meget, der tyder på, at den ikke kun var. I hvert fald øh, op gennem 1600-tallet. For der sker nogle vigtige ting. Vi kan få det første se, at pensum vokser. Altså nu skulle børnene kunne alle katekismes dele med Luthers forklaringer og yderligere nogle stykker. Den lille katekismus får simpelthen vokseværk og, og bliver længere. Og så kan vi også se, at de begynder at forvente og arbejde på, at børnene lærer at læse indenad. Altså det, vi kan kalde en funktionel læsefærdighed. Man bruger udtryk som at læse i bøger og læse print. Og det kan vi blandt andet møde, når øh, nogle præster i deres kirkebøger fortæller noget om de børn, de begraver. Der var jo mange børn, der døde som små. Og der hører vi om nogle af de her på 7 og 8, at de havde lært at læse i bøger og var begyndt, på at lære katekismen uden ad. Her kan I se deres begynderbog ABC'en. Den, jeg viser jer, er fra 1649, og det er den ældste ABC, vi har bevaret. Den næste ældste, jamen den er helt op fra 1700-tallet. Og så kunne man jo et øjeblik tro, at det måtte være en meget sjælden bog, men det modsatte var jo faktisk tilfældet. Katek eller ABC'erne, de er blevet slidt op. Og der var ingen, der dengang drømte om at bevare dem for eftertiden at de fandtes i hovedtal, det kan vi se, når vi går ind for eksempel og ser på lageroptegnelser hos, i, ja, hos bogbinder og i krambuder. Det var en religiøs bog, man kunne næsten kalde den, den den mindste katekismus. For det, børnene skulle øve sig på, det var netop teksterne fra katekismen, startende her med, med fadervog. Så man gik altså lige på alfabetet først, så står der Jesus, og så startede ellers øh, fadervog. Og det har man jo kunnet gøre, eller i hvert fald prøvet at gøre, fordi selve ordene i Fadervo, de var jo bekendte, og så har man på den måde indlært selve læsefærdigheden. Og vi kan se, at kirkens mænd de arbejder på det her. Jeg viser en bog fra 1661 af præsten Jens Jensen Jørgensen. Han kalder den en sønderlig, altså en særlig ny ABC. Og der er dobbelt så mange sider i den her, som i de normale ABC'er, og efter alfabetet så bygges stavelserne op. Her står bar, B bi, bo. Og det er faktisk den første bog, jeg i hvert fald har kunne finde i Danmark, hvor man arbejder med denne, selve den her indlæringsteknik. Og så bygges der op med kombinationer med tre og fire bogstaver. og ja, her kan I se, at det bliver længere og længere. Og når vi kommer frem til fader hvor, så er der indsat små bindestreger for at lette læsningen. Så det her, det var altså kirkens program. Børnene skal lære at læse, for at blive bedre til at kunne deres katekismus uden ad i sidste ende. Men hvordan med befolkningen i øvrigt? Den kan man ikke tale om under et, for det var jo et meget, meget socialt opdelt samfund, vi havde dengang. Jeg kan slå kort fast, at for adelige, for gejslige, og i mellemtiden er der jo sket det, at præsterne de har jo fået koner og masser af børn i præstegårdene ja, og storborgerskabet, der var det en selvfølge af deres drenge, de lærte både at læse, skrive, og også mere regne eller latin, hvis de nu skulle den vej. Billedet, jeg viser her, det er fra et epitafium i Holmens Kirke med materialforvalter Hans Numsen og familie. Og han var simpelthen en af Københavns spidsborgere. Og når jeg har valgt det billede, så er det jo fordi, han står som vanen var, at med alle sine børn. Men prøv at se her, den yngste søn sidder med sukkerkringle og en ABC. Så på sådan et billede viser man, hvem man er, og hvem man gerne vil være. Og her er fornumsen altså vist af en god opdragelse. Det hører til på den her tid. Hvis vi breder blikket lidt videre ud og ser på de danske byer, her har vi en af de større, Aalborg, så kan man se et helt hierarki af skoleformer. Altså fra latinskolen over skrive- og regnemester til mindre danske skoler med fokus på læseindlæring. Man møder håndværker, koner og også studenter, der læser for nogle små børn. Og det interessante er, at det her hierarki det afspejler man kan sige, forskellige behov og forskellige ressourcer. Hos stein og klokker i kirken der fik man naturligvis gratis undervisning i børnelærdom, inklusive som regel nu læsning. Men skulle man lære mere, så skulle der betales for det. Og samtidig så får vi også afspejlet den her progression i undervisningen. Og det kan jo være svært at forstå for os i dag, fordi vi ser det med at lære at læse og skrive som noget, der hænger tæt sammen. Men dengang delte man det altså op. Man lærte at læse i trygte bøger. Det var det første. Og så kunne man eventuelt læse, lære mere bagefter og lære at skrive. Og det betyder, at vi i 1600-tallet har rigtig mange mennesker, især de fattigere og især pigerne, der udelukkende lærer at læse. Og her har vi et andet sted, hvor man tidligere, vil jeg sige, er gået lidt galt i byen, fordi mange historikere har tænkt, når de mødte nogen, der kun kunne sætte deres initialer, at øh, så var de analfabeter men vi har altså, kan sagtens have nogen, og det kan vi se, vi har, der kan læse, de kan blot ikke skrive. Men det ændrer jo ikke ved naturligvis, at vi har mennesker på det her tidspunkt. Rigtig mange af de fattige folk, der rejser rundt, der ikke kommer i nærheden af bøger og boligkultur. Men nu skal vi tilbage til landet og til skolen i Faxe. Den er ændret lidt i forhold til, hvordan den så ud, da den blev bygget i 1640'erne. Den er udvidet lidt herover, og den er også blevet flyttet. Men det er den skole, som der blev taget initiativ til i 1633, da sovnepræsten Rasmus Svendsen skrev til Christian IV og bad om lov til at bygge skolehuset og bad kongen om skattefritagelse. Og det fik han lov til, og der var også andre, der bidrog. Det gjorde den lokale lensmand, og det gjorde også nogle af bønderne, selvfølgelig ikke med lige så store beløb som præsten. Så det var altså et fælles projekt, der var tale om samfinansiering, men med præsten som den, der sørgede for, at det hele det blev orden. Det interessante er, at I kan se, at der er en plade her i, i, i væggen, og øh, skal jeg skal ikke gå i detaljer med det, men I kan se et, der står faktisk kun et navn, og det var Ty Brahe, og det var navnet på øh, Lensmanden, han var så i familie med den berømte astronom, og han havde givet sine 100 daler. Her står der ikke noget om hverken præst eller bønder, men øh, det fortæller noget om, at det her med at tage æren af en skolestiftelse, det var at der er altså mange, der gerne ville. Og hvad var det så for en skole, man ville have? Jeg ja, læser man den skriftlige fundats fra 1644, så handler det primært om religionsundervisning. Om vinteren skulle børnene starte allerede klokken 6 om morgenen, og så gik det slag i slag med øh, morgen- og dagsbønder, med katekismeforklaring, læsning, salmesang og oplæsning for Bibelen flere gange. Ja, også mad og pause undervejs. Der er en skøn formulering om, om sommeren, når børnene skulle blive helt til klokken 5, så skulle de også have lov til fri leg og at gå i marken, dog under øh, øh, opsyn. Men det var ikke kun religionsundervisning. Der står udtrykkeligt, at børnene skal lære at læse og skrive. Og det er jo interessant, fordi det sidste, det med at skrive, det var jo for så vidt ikke på kirkens dagsorden. Men det hænger jo så netop sammen med, at det her, det var et fælles projekt. Og det var ikke præsten Rasmus Svendsen, der havde opfundet skolegang i, i Faxe. Det interessante er i fundatsen, jeg ser i bygningen bagfra, at vi flere gange støder på ordet telefon, altså tidligere. Og der står så, kan man læse, at telefon har de mennesker, der har undervist ungdommen, ikke haft et fast sted at være, det fik de så nu, så de har måttet lege værelser. Og til måtte skoleholdere nøjes med de en eller to skilling om ugen, som forældrene betalte for, et børn. For, for, for deres børns skolegang. Så skolegangen startede altså på ingen måde med den fine stiftelse. Så spørger man om, hvorvidt Faxe var exceptionel, så er svaret, at ja, men kun for så vidt det angår, at der altså er en meget fast og fin bygning og gode forhold for læreren. Skolegang som sådan, det fandtes også andre steder. Og det er jo et generelt problem for os som historikere, når vi arbejder længere tilbage, at vi er så afhængige af institutionerne. For det er jo dem, der danner arkiver. Så hvis vi gerne vil vide noget mere om det, der var til form, alt det uformelle, så er det meget vanskeligt. Vi, vi, skal vente på, hvor der dukker små glimt op her. Jeg sad øh, sidste uge på Rigsarkivet med et skattemandtal fra Sydvestjyllandet i Vesterflakkebjerg Herre. Og det er et eksempel for, at der så pludselig dukker noget op. Præsten han skal skrive, hvem han skal betale skat af, alle sine tjenestefolk. Og så kan I se, har jeg lige forstået her, mellem hans hustru og en kalt, så står der, en studenter, som læser for nogle små børn. Så her i Hyllested, der var altså ingen skole, men der var en læger, han boede så inde på Præstegården. Nu vil jeg gerne til at, øh, at, at runde af, og det skulle så passende ske med øh, Rytterskolen igen i, øh, i Lille Heddingen. Fordi da Frederik 4. besluttede i 1721, at der skulle bygges de her 240 Øh, skoler, øh, ud over hans ryttergods, ja, så begyndte afgjort et nyt kapitel i forholdet mellem øh, statsmagt eller kongemagt og kirke. Men det var altså ikke her, at dansk skolehistorie som sådan tog sin begyndelse. Og det er interessant, når vi ser på pensum i rytterskolerne. Jamen, så var det centrale netop børnelærdom og læsning. Skrivning og regning omtales udtrykkeligt som noget ekstra, forældrene eventuelt så kunne betale ekstra for. Så her ser vi altså en klar kontinuitet bagud i tid, Og vi ser også et eksempel på, at der bestemt ikke kun var tale om en udvikling, der gik fremad. Faktisk var der flere bønder, der klagede over, at deres skolegang, altså skolegangen for deres børn, blev dårligere efter de kongelige skoler kom til. Jeg har her i dag øh, gerne ville vise, at skole og skolegang bestemt ikke var et ukendt fænomen i 1600-tallets Danmark. Men jeg har også samtidig vist, at der var store forskelle mellem drenge og piger og mellem høj og lav på, hvad de lærte og hvor og hvordan de gjorde det. Skolens historie er meget foranderlig, men der er det fælles træk gennem århundreder, at det jo handler om børn og forskellige børn og forskellige voksne, der ihærdigt søger at påvirke disse børn i bestemte retninger, ikke mindst at introducere dem til boligfærdigheder. Så med billedet her af Barnet og bogen kunne vi jo passende slutte to konstanter i en foranderlig skolehistorie.